Hej og velkommen til kanalen. Det her det er bare lige sådan en velkomstvideo til kanalen. Og ja, jeg vil egentlig bare sige, at den her kanal den går ud på at egentlig bare at jeg bare laver sådan noget en hverdagsvideo, sådan hvor jeg står op og alt muligt. Ja, den kan I se i morgen. Den kommer i morgen aften, fordi så har I hele dagen næsten. Ja. Tror jeg. Jo, ja. Det er nok det, der vil ske. Så ja. Det er egentlig det, der vil ske på kanalen hver dag. Så tak fordi I tog jer tid til at se det her. Og jeg husker smide et like, hvis I hvis I har lyst. Og husk at subscribe. Og ja, så ses vi jo bare i morgen. Hej hej.